Johan Sand Damen her, og i dag så er det blevet rød sammen og fin, ikke? For mig i hvert fald. Og jeg vil gerne sige tillykke til alle jer derude, der har bestået og blevet studerende. Og generelt til alle jer derude, som er i gang med eksamen og reeksamenerne. Jeg håber, I klarer den. Og hvis I gerne vil vide lidt mere omkring forberedelser og sådan noget, så kig med mere i videoen, fordi så kan det være, at jeg kan hjælpe jer lidt med det i hvert fald. Så, jeg gik jo på 3. semester på UCN på datamatikuddannelsen. Så jeg fik en 10-tal i projekteksamen, som var det eneste eksamen, jeg havde. Og dertil, så var det, de sagde, at det, der var problem, det var, at når jeg snakkede og forklarede nogle ting, så var det faktisk, at jeg snakkede rigtigt og sagde det rigtigt, men rettet til at blive forkert, fordi at du var usikker på dig selv. Altså, de sagde det til mig. Og det er også forståeligt, det er også klart, fordi at når jeg læser i bøger, så misforstår jeg hele tiden ting. Fordi så jeg tror hele tiden, der skal læses et eller andet mellem linjerne eller et eller andet. Og det er en rigtig stor og dårlig tendens, jeg har. Fordi at jeg er meget selvkritisk i forhold til, om jeg har lært det rigtigt. En af grundene til, at jeg er dårlig selvstændig på den led der, det er, at jeg er dårlig, jeg ikke kan finde ud af at argumentere korrekt i sådan en led, at jeg ved, at det, jeg har sagt, det er rigtigt. Og en anden ting, det er for eksempel også, det er også derfor, jeg godt kan lide at spare sig med andre. Fordi når jeg forklarer ting til andre, jamen så ved jeg, okay, jamen det, jeg har sagt, det er faktisk korrekt eller forkert. Og hvis nu de ved et eller andet, de må argumentere imod mig, jamen så ved jeg, okay, det har jeg sagt, det har jeg måske misforstået eller et eller andet, og det er det, jeg kan godt lide ved at spare sammen med andre. Så, mens du til forberedelsen til eksamen i hvert fald, der var det, at jeg læste i bøgerne selvfølgelig, og der var det her lille eksperiment, jeg lavede før med rap ind over det, og det virkede faktisk til dels. Jeg læste i hvert fald mere i det, end jeg gjorde før. Om jeg så forstod det, det er en helt anden ting. Og det er sådan lidt en, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare, men det er sådan lidt en sjov oplevelse og en sjov måde at sætte sig i gang med at læse i faglitteratur. Fordi man tænker, åh, jeg gider ikke læse alle de der matematiske formler der. Men så kan man prøve at rappe det i stedet for, eller synge over det, eller lave et eller andet dramatisk voice acting-agtig ting. Sådan like, med for eksempel, E er lige med MC Jan, eller et eller andet. Og det er sådan, jeg tænker på, en mulighed for at kunne både øve og have det sjovt, men samtidig også lære noget på den led. Og jeg ved ikke, om det virker, men i hvert fald, det var i hvert fald en ting, jer derude, som har svært ved at læse, og ikke har lyst til at læse, og synes, det er irriterende at læse. Det kan I i hvert fald gøre. Prøv at lave en rap, eller lave en episk stemme for jer selv selvfølgelig. Et eller andet, som gør, at I kan begynde med at læse det, fordi at så er det netop, I får den her sjove tendens med, at hey, det er sgu ret sjovt at prøve at bare rappe ind over det og se, hvad der sker. Og så kan I selvfølgelig optage det, eller så kan I bare gøre det for jer selv, eller gøre det for en forældrene, eller vennerne, eller et eller andet. Eller sammen med jeres studiekammerater. Det bestemmer jeg selv. Men i hvert fald, det var en måde, man kunne gøre det på. En anden ting, jeg gjorde, det var at selvfølgelig at læse alle de slides, der var. En god notatteknik, jeg har lært mig selv, det er faktisk, at de slides, som lærerne lægger ud, som jeg synes, by the way, er virkelig dårlige, det er faktisk at bruge de slides til min egen fordel. I stedet for at skrive noterne på papir, skriv dem på de forskellige slides, som læreren hele tiden klikker sig frem hele tiden. Så hvis nu at personen, læreren, kommer til det bestemte slide der, så har du den samme slide, så skriver du notater til den. Det kunne være en god idé at gøre i hvert fald til næste semester selvfølgelig. Det er i hvert fald nogle ting, man kunne gøre. Og hvis jeg har nogle forslag, man kunne gøre noget andet, så gør det, så sig det endelig, skriv det endelig. Lav en videorespons, det bestemmer jeg selv. Så ja, men i hvert fald en ting, jeg har i hvert fald prøvet på at sørge for mig selv, det var at sørge for, at jeg ikke bliver forvirret, når jeg læser. Eller sørge for, at jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det nemlig. Hvordan jeg skal sørge for, at jeg ikke bliver misforstår teksten, og at jeg ikke hele tiden prøver at læse mellem linjerne. Jeg ved ikke, om jeg skal gøre det, men og hvis jeg skal gøre det, så ved jeg ikke, hvordan jeg skal gøre det. Så det er i hvert fald en af de fejlgrupper, jeg har i at læse og prøve at tilegne mig den viden, jeg har. Så ja, nu ser vi i hvert fald, hvordan det kommer til at foregå. Hvis jeg har nogle forslag til, hvordan man løser det, jamen så skriv det ind i kommentarsektionen. Så det var eksamen i hvert fald. I næste semester, der er det en specialiseringssemester, så jeg har en specialisering, som jeg har skal specialisere mig i. Og i mit tilfælde, der er det at lave en hjemmeside, og prøve at gøre den flot, og sælge den. Så hvis I gerne vil have, at jeg laver en hjemmeside til jer, fuldstændig gratis, og prøver at gøre den flot, og prøver at interagere med jer,
at lave den her hjemmeside, jamen så skriv endelig til mig, fordi jeg er åben over for alle de muligheder, I kan give mig til at lave en hjemmeside til jer. Så det vil jeg gøre. Og der er det to fag, eller to måder at lære på, som jeg skal ligesom give til vejlederen, min vejleder i næste semester, hvor jeg gerne vil se noget online, altså læse noget online og lære lidt omkring, hvordan man programmerer hjemmesider og sådan noget der. På samme tid, hvor jeg har et andet fag, som er lidt urelateret, men stadigvæk noget, jeg gerne vil lære, det er systemadministration. Og jeg ved ikke helt, hvad det handler om, fordi det er sådan meget vagt beskrevet, så jeg skal nok lige lave en anden video, når jeg får lidt mere information om det. Så det var i hvert fald det til næste semester. I fremtiden, i sommerferien, der er det, jeg har prøvet på at finde et job. Og hvis jeg har et job til mig til at kunne lave en hjemmeside eller et eller andet programmelt, så vil jeg selvfølgelig gøre det fuldstændig gratis faktisk. Fordi jeg gerne vil tilegne mig den her erfaring og tilegne mig en viden og hjælpe jer og blive bedre til at hjælpe andre i sidste ende faktisk. Så jeg vil gerne hjælpe jer gratis, fuldstændig gratis med hvad end programmelt det skulle være. Det næste, det er en kont, eller faktisk flere konts, jeg skal tilmelde mig til. Eller jeg har tilmeldt mig til. Der er en HydraCon, som kommer her snart. Al information står nede i beskrivelsen, by the way. HydraCon, GenkiCon, og hvad hedder det? Den der KoyoCon, det var den næste con. Og jeg har allerede tilmeldt mig som gofer, eller som hjælper til HydraCon og til GenkiCon. Så det kommer til at være omkring i starten af august måned, og allersidst i juli måned, hvor jeg kommer til at tage det over til HydraCon og til GenkiCon respektiv. Og så er det, at jeg skal også være med til at sætte KoyoCon op. Altså, jeg er med i event-teamet, så jeg skal lave nogle events og sådan noget der. Og jeg glæder mig allerede så meget til at være med til de cons, fordi jeg elsker sådan nogle cons der. Så jeg skal også tage hen til KakeCon, som er nyt con, som jeg håber, jeg kan også blive en hjælper til. Det er først næste år, det kommer til at, ligesom at blive sat op. Men jeg glæder mig så meget til at tage til cons, fordi at der er så meget energi, og der er så meget liv i de cons der. Og det giver mig et frisk pust i mit liv, synes jeg. Det synes jeg er mega fedt at tage med til. Jeg kan godt lide de der manga, anime og gaming og alt sådan noget der. Jeg elsker også Dungeons & Dragons. Det er faktisk noget nyt, jeg har sat mig ind i nu. Det er Pen & Paper RPG, som jeg snakker om lidt senere. Og ja, jeg elsker det bare. Jeg elsker det. Men med hensyn til cons, så regner jeg med at lave en rap til GenkiCon. Jeg har lavet den, men jeg var ikke lige tilfreds med den, men den er mega sej, synes jeg selv. Og jeg skal nok lægge den ud på min Competitorboy kanal, så den kan I kigge over på den kanal på et eller andet tidspunkt, og abonnere på den kanal og se, når den kommer ud. Så det næste, jeg vil gøre til sommerferien, det er også at lave en hjemmeside, måske, og lære lidt mere, og sådan forberede mig til næste semester. Og det er sådan set det, jeg skal gøre. Og med hensyn til Dungeons & Dragons og Pen & Paper RPG, det er også noget, jeg havde sat mig for til her i sommeren, fordi at jeg allerede med i to Dungeons & Dragons RPG'er, Pen & Paper RPG'er, hvor man har den her character sheet, og så skal man, og så skal man ligesom prøve at sætte sig ind i, hvordan verden er, og prøve at ikke lave skuespil, men prøve at interagere med de folk, der er i den verden. NPC'er og sådan noget. I kan se en character sheet her. For eksempel, hvordan det ser ud sådan her. Jeg ved godt, det er tegnet grimt, men det er sådan noget her, man skal gøre i hvert fald. Og det er så det, jeg kommer til at lave i sommerferien. I hvert fald, jeg har sat mig ind i Dungeons & Dragons, og jeg synes, det er mega fedt. Jeg synes dog, det er lige lovligt avanceret, men jeg kan godt lide det. Jeg kan ikke så meget godt lide de der MMORPG'er. Jeg ved ikke hvorfor. Det er fordi, der er ikke den der eventyrlige stemning i spillene. Men det er der, når man er i de her, når man er i Pen & Paper RPG'er, fordi man er sammen med venner og bekendte, og så er det, man står og snakker sammen med, at jamen, jeg vil gerne kaste mit Magic Missile på dig, eller et eller andet. Det virker måske nørdet, men jeg tror, aller enhver kan være med til det, fordi at det er meget, det er selvfølgelig meget avanceret, men det kan, hvis man er en rigtig sej Dungeon Master, altså ham der GM, altså Game Master, når man kalder ham, eller hende, så er det, at de kan skabe den her verden, hvor alle kan være med til, og det er meget enkelt, man kan sætte et meget enkelt system op til at kunne interagere med forskellige NPC'er, altså non-playable characters,
og andre, andre party members og guild members og alt sådan noget der. Så det er sådan noget der, jeg i hvert fald har sat mig på at sætte mig ind i. Også fordi loven, den er også ret interessant. Men på den anden side, så vil jeg gerne skabe min egen lore sammen med andre. Og det er også det, jeg synes vil være mega fedt at kunne gøre. Og det er også en grund til, at jeg gerne vil prøve på at være en Dungeon Master eller GM. Og det er godt klar over, er mega svært, og der er sikkert en kæmpe lang vej. Men jeg har allerede taget det første skridt ved at være med til de her to forskellige, hvad hedder det, Dungeon and Dragons pen and paper RPG'er. Sessions, hvad man skal kalde dem. Så jeg glæder mig, hvordan det kommer til at blive. Jeg har allerede en sjov, god erfaring med det. Jeg synes dog igen, som jeg sagde før, det er lidt avanceret. Det er lidt svært at sætte sig ind i, fordi der er et mærkeligt system der, og har plus nogle terninge rolls, altså kaster og sådan noget der, og det er meget underligt. Men man kommer faktisk til at lære rigtig meget matematik faktisk af det, og man kommer især, efter min egen personlige mening, til at blive bedre til at snakke helt generelt. Man bliver bedre til at snakke udadvendt, og man bliver bedre til at interagere med folk, man bliver bedre til at tage valg. Også selvom man ikke er en del af karakteren, men også for dig selv. Fordi normalt, når man spiller de her pen and paper RPG'er, så er det, at man prøver at sætte sig ind i karakteren og hvad han gør. Altså, du er måske en meget indadvendt person, mens at karakteren er en meget udadvendt person. Så det, du skal prøve, det er at spille den her udadvendte karakter. Så selvom det nok er svært, men det er sådan noget, der jeg synes, der er rigtig fedt, fordi jeg kommer til at lære rigtig meget om mig selv, men også om karakteren, og blive bedre til at differentiere mig fra mit eget personlige jeg, til at blive nogle andre personer, og ligesom at blive bedre til at interagere med folk i virkeligheden. Og det er sådan noget, der jeg godt kan lide ved pen and paper RPG'er. Det er også det, der måske er mit formål med at være med til de her RPG-sessions. Så, det var en lang smør, og igen, jeg ved ikke, hvad for nogle bøger jeg skal have til næste semester. Jeg tror heller ikke, der er nogen bøger til næste semester, så det ved jeg ikke. Der er i hvert fald rigtig meget, og jeg glæder mig rigtig meget. Og hvis I har nogle spørgsmål, så still dem endelig. Jeg vil med glæde prøve at hjælpe jer så meget som muligt med eksamenerne, hvis det skal være. Og igen, jeg vil prøve at finde et job så godt så meget som muligt. Jeg har allerede fundet nogle jobs selvfølgelig som frivillig hjælper i de konst der. Men jeg vil også gerne prøve at lave en hjemmeside til jer helt gratis. Uden konsekvenser eller noget som helst. Altså, I kan altid springe fra, og det bestemmer jeg selv. Jeg vil i hvert fald gerne prøve at benytte mig af den her viden og benytte mig af den her erfaring, jeg har fået, til at hjælpe jer derude fuldstændig gratis. Så hvis I har nogen, der gerne vil have hjælp til et eller andet med hjemmesidebygning eller systembygning eller et eller andet, så skriv til folk. Sig, at jeg gerne vil hjælpe jer derude med det, og jeg skal nok sende en ansøgning med det, hvis det skulle være. Altså. Så ja, igen, kontakt mig endelig, fordi jeg vil blive rigtig glad for, hvis I, nogen kunne hjælpe med det. Og ja, det var vist det. Så håber jeg i hvert fald, at I kunne lide den her video, og jeg håber, at I har fået noget hjælp, og I har fået noget erfaring, og I har fået noget viden. Så vi ses den næste gang. Peace!